til syden af kroppen, og så må Chicken Vildskab. Han stopper ham her. Chicken Vildskab er Carlos Zamora. To reach. Hold da op. Smager også den her? Ja. Den ligger der en del. Ja, den ligger under. It's all good, homie. Mod udlandske kæmpere, og det er ikke altid, at folk er villige til at tage de her matchups, og alligevel meget på spil i et lille miljø. Og i det blå hjørne, Minel Selimovic, skal i kamp for 5. gang for Art Served af Danmark. Og i det røde hjørne har vi Carlos Zamora fra Siam Athlete Nation, og det er 7 sejre og et enkelt nederlag. Så synes jeg lige, vi skal give en stor hånd til vores kampleder, Damir Hasovic. Kan jeg sige det rigtigt? Professionel UFC-kæmper. En af dem, som der bringer stor ære til den danske sport. Giv os, Samir, en meget stor hånd. Og gentlemen, I er i gode og kompetente hænder. Må den bedste vinde. Carlos Zamora, som for Siam Athlete Nation, ikke så godt kendt for deres MMA, til gengæld for deres stand-up, det er kickboxing, det er Muay Thai, fremragende gym, som ligger ude på Nørrebro. Og vi er i gang. 5 minutter. Zamora rammer først med sin højre. Fint frontspark fra Zamora her. Jeg er ikke bange for at stå i lommen. Carlos Zamora, han har jo virkelig god grappling, og han elsker at kaste med sin modstander. Det gør sådan så spektakulært at se på. German suplexes, han kan det hele, og han vil det hele. Men tag ikke fejl af Minel Selimovic, hans seneste kamp til ICFC 15 ude på Amager i maj måned. Det var en fuldstændig episk kamp. Han blev som på et tidspunkt blev han sur på sin modstander, begynder at stå og give ham åben, altså lusinger simpelthen. Det var en episk aften. Og helt klart også, kan man se, masser af respekt for hinanden. Mange finter, og ligesom prøver at finde åbningen i hinandens forsvar. Det er mere roligt at kalkulere, at Selimovic ser lige nu, fordi jeg er vant til, at han taber hovedet, og så går han bare brusende frem. Det gør nogle gange ham til, populært sagt, sin egen værste modstander nogle gange, fordi han vil det så meget, at han glemmer lidt taktikken, og så bare går direkte mod sin modstander. Zamora med en flot højre hånd. Og han har også truffet med nogle low kicks, og igen god finter der, finter low kick, og ender op på øverste etage. Det er helt taget flotte finter, vi har set fra Zamora hele vejen igennem. Viser en ting og kommer med noget andet. Han er også en af de unge fighter, der viser nye takter hver gang. Han lærer hele tiden. Og han er en af dem, som gerne bliver en time ekstra træner. Bare for, hvis der er et eller andet, han føler, at han ikke er dygtig nok til, så bliver han en time ekstra i træningslokalet, og så bare øver sig udelukkende på det. Men Minel er på samme måde, han siger, er der ikke træning i dag? Skal vi ikke træne? Skal vi mødes? Vi skal træne. Han vil hele tiden, han er ikke til at rive ud af det træningslokale. Minel. Frontspark, suser lige forbi Zamoras ansigt. Og så sender begge fighters en hook, der nærmest rammer samtidig. En fin finte fra Zamora. Først lavt, så højt. Han varierer godt.
Og det er igen, ikke? For Minel til at hæve på Og armene lave og den går der. så til kroppen. Jeg kan simpelthen høre, der rammer kroppen, den Ja. der. Knæ. Og der er altså for Minel Selimovic den tid, han skal have til lige at komme sig. Det er ikke det rareste sted, man bliver ramt. Og det har som sagt 5 minutter til at komme sig. Men så må man se, at der er ikke noget ondt blod mellem dem. Carlos, han giver lige tegn over til Minel og siger, at det var ikke med vilje, og så Minel siger, det ved jeg. Og der bliver der også lige klappet handsker. Og så er vi i gang igen. Stadig i over 2 minutter. Kæmper højre. Hen over toppen fra Carlos Zamora. Finder sin mål af Minel. Selimovic i problemer. Store Og så problemer i her. gulvet. Og knæ til siden af kroppen. Og Zamora. Sikke en Han vildskab. stopper ham her. Sikke en vildskab af Carlos Der Zamora. bliver Hatzovic. Hold da op. Det var afmålt og kalkuleret langt hen ad vejen. Roligt. Afventende. Og da det så endelig blev sluppet løs, så var der en vildskab i det, han foretog sig. Og vi ser en blodig Minel her, da han fik næseblod, han har været brækket næse måske. Det var voldsomt, men det var effektivt. Han så en åbning, og han tog den der Carlos Zamora. Ja. Og meget, meget imponerende afslutning. Sådan. Og Zamora er klar til mere. Showman deroppe, og hold da op en afslutning, han leverer til os her. Fabelagtigt. Rammer først med en stor overhand right. Det kan være det, den vi får her. Ja, vi ser nogle low kick. Og fighternes sikkerhed kommer selvfølgelig først, at vi har en læge derovre til at se Minel. Sikkert ikke noget alvorligt, men hellere være på den sikre side. Jeg ser det nok komme her. Gik Selimovic en stor hånd. Der var rigeligt at tage til derinde. Og en, der også havde en stor hånd. En overhand right, eller hvad sådan noget hedder. Der var i hvert fald power på. Tillykke med sejren i det røde hjørne. Carlos Zamora. Hvad siger du? Hvordan vil du selv beskrive kampen? Ligesom det skal være. Helt magnifik. I forstår mig ikke.